Didaktikken var en del af pædagogikken, som har til opgave at give vejledning for undervisningen. I undertiden begrænses den til enten lærens om undervisningsmetoder eller dannelsens indhold, struktur og udvalg. Undervisningsmål, indhold og metoder bliver didaktikkens grundkategorier. I undertiden tilføres kategorien medier. Som pædagogisk disciplin er didaktikken således karakteriseret ved samspil mellem kategorierne og ved didaktikkens retningsskiftende prioritering af disse under hensyn til de lærendes sociale og psykologiske forudsætninger. I en ren pædagogisk betydning anvendes ordet didaktik først i forbindelse med 1600-tallets pædagogiske reformbevægelse. J.A. Comenius, den store undervisningslærer. Siden har ordet været en fast bestanddel i Tyskland og pædagogisk i litteratur. Aristoteles var en græsk filosof og videnskabsmand, som levede fra 384 til 322 før Kristi fødsel. Han var Platons betydeligste elev og blev kaldt for Fornuften. Sammen med Platos grundlagde de den europæiske filosofi. Han døde af landflygtighed og havde kun en indirekte indflydelse i de første 3 århundreder efter sin død. Dog har hans indflydelse derefter været afgørende på filosofi og naturvidenskab i senantikken og middelalderen. Hans filosofi har haft indflydelse op til nu. Man inddeler hans værker i 2 grupper: de eksoteriske kunstneriske udformede, som ikke er blevet bevaret, og de esoteriske, som næsten helt er bevaret. Aristoteles' logik, erkendelsesteori, fysik, psykologi, metafysik og etik havde en afgørende indflydelse for de 2 vigtigste skoler i hellenismen.